Hej kære medarbejdere på Bierne. I år så bliver I igen indkaldt til helbredsundersøgelse på jeres arbejdsplads. Og det bliver altså mig igen i år, der kommer ud og foretager det. Og det glæder jeg mig bare rigtig meget til. Jeg elsker simpelthen at møde jer, og mange af jer har mødt før, og håber jeg kommer til at møde igen. Et helbredstjek, en helbredsundersøgelse, jamen den varer cirka 35 minutter. Og hvad er formålet så med sådan en undersøgelse? Jamen formålet det er at komme med en forebyggende indsats omkring jeres sundhed. Vores sundhed, jamen det er noget af det vigtigste vi overhovedet har. Hvis vi bliver syge og skal til at tage medicin, skal til at indlægges, jamen det har enormt stor betydning for os selv, for vores familie, for vores børn. Og ikke mindst noget jeg tænker rigtig meget på, det er at når jeg engang kan gå på pension, så har jeg et mål om at være frisk og have et godt helbred. Så kan jeg gå ud og gå ture, jeg kan være sammen med min familie, mine børn og børnebørn. Det er derfor, at jeg prøver på så vidt muligt at tage vare på min sundhed, mit helbred allerede nu i en alder af 45 år. Og det vil også invitere jer til at overveje, når I tager imod muligheden om en helbredsundersøgelse på jeres arbejdsplads. Det foregår i jeres arbejdstid, og der bliver I simpelthen bare kaldt ind en efter en. Og det er mig, der kommer i år. Noget jeg vil lige sige slutligt her i den her video, der er meget vigtigt for mig at få formidlet til jer, det er, at jeg har tavshedspligt. Når vi snakker, det vi undersøger, de ting vi snakker om til en helbredsundersøgelse, jamen det kommer altså ikke videre. Jeg fortæller intet til jeres chef eller til nogle af jeres andre kollegaer. I må gerne fortælle, hvad vi har snakket om til undersøgelsen, men jeg gør det ikke. Jeg er underlagt tavshedspligt. Og med de ord her vil jeg sige farvel og tak for nu, og jeg håber rigtig meget at se jer igen her til marts til foråret til helbredsundersøgelse på Bierne.